og velkommen til den her video. I dag så skal vi se, om vi kan få en flest jongleringer af mig. Men så hvis jeg gør sådan her, og vi får 3 forsøg hver, og jeg gør sådan her 1, det var første forsøg, 2, og så tredje forsøg, og det var 1. Så lægger vi dem ikke sammen, det er bare sådan 1, og så den, der fik flest, det var det, vi lægger sammen. Og ja, du vil bare lade videoen begynde. Jeg starter. Er I klar? Ja. Det kan godt være, at jeg ikke gør sådan her, ligesom der er. Tæller det? Nej. Han fik 15. I first try. Ja. Nej. 2. Det ved jeg. 3. Og vi har jo lige tilbage, når jeg lige er kommet ind, og ham derovre, han lige er ristet op. En far, der gjorde, jeg synes, det her, det tæller ikke. En far, der gjorde, jeg sådan her. Ikke? Men nu sagde Vilas, at nu man må gerne gøre sådan her. Okay. Det talte ikke. Nej. Så det gør jeg også. Okay, 3. Nej. 3 igen. Du skal... Vi ses alle sammen. Husk at like og subscribe. Og det var sådan nye ikon, når videoen er slut. Ja,